Freja og Mathias. I dag skal vi have besøg af en ven, der hedder Nikolaj. Han er her. Ja, det er min ven og min lillebror. Ja. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad vi skal lave i dag, men jeg skal først på WC. Ja. Så må vi lige se, hvornår han kommer tilbage. Hvor mange gange skal han på WC? Han har kun været på WC en gang. Nej. Han havde også i går. Nej, han var ikke. Vi havde ikke besøg af ham i går. Ikke sådan noget. Nå, men er det Nikolaj? Oh my god. Fordi Nikolaj, han er meget sød. Fucking nogen, mand. Jeg tror ikke, han kommer herud. Eller ikke.